Vi har jo lavet en metalog, Ole og jeg, ikke? Og det vi har lavet i den metalog, det er, at vi har haft sådan en diskussion omkring, hvordan teknologier, man kan sige, påvirker og influerer i hverdagen, både i hjem og i skole. Ikke? Og da jeg sad og kiggede den her metalog igennem, så tænkte jeg på, at noget af det, der er interessant ved det, vi snakker om, det er, at vi ikke bare taler om teknologi som et isoleret fænomen, men det er det der med, at der er sådan en kulturkraft, eller der er en baggrund, en kontekst for det, som vi kommer til at belyse rigtig meget i de her to projekter. Og det synes jeg faktisk er meget interessant. Mm-hmm. Vi kommer til at sige noget om hjem. Ja. Familie. Ja. Du går ud og vil kigge på noget med teknologi og medialisering. Ja. Du ser noget om børn, familie og hjem. Relationer. Og jeg går ud og kigger på, hvad betyder teknologi i skole, og jeg får rigtig meget at vide om skole. Ja. Men det er jo også, det er vel også fordi, at vi tilfældigvis begge to abonnerer på en teknologiforståelse, som ikke kun kigger på artefakten, jeg kalder det genstanden, det kalder du lidt dødt, ja, men artefakten, men lige så meget på konteksten, relationen, rollerne, og man kunne sige pædagogikken og didaktikken. Og når man flytter fokus fra en genstand til alt det andet, så bliver det jo også et kulturblik, tænker jeg. Man lægger ind over det. Og det er jo dig, der på et tidspunkt i vores samtale introducerede det der spændende, synes jeg, at tale om teknologier som kulturkraft. Men det er jo på sin vis voldsomt for sådan nogen som dig og mig, fordi vi har jo arbejdet i professionshøjskoleregi, og der har man hele tiden skulle hjælpe didaktikken. Og jeg synes, det er rigtig interessant, når vi kigger på didaktiske projekter, så handler det jo tit om noget, som ikke går ind og taler så meget om kontekst, kultur, altså, hvad skal man sige, alt det, der ligger, hele den baggrund for, at ting kan forandre sig, det belyses ikke så meget i didaktikken. Eller vil du sige noget? Jamen, jeg synes, du har fuldstændig ret, fordi altså, jeg har jo den opfattelse eller forforståelse, at didaktikken belyser noget tæt på en praksis. Og så har jeg den forforståelse, at pædagogikken er overliggeren, der også inddrager kulturperspektiver og ser på læring mere overordnet. Ja. Altså både det uformelle, det formelle, ja, det legende, det lærende og også noget omkring æstetiske læreprocesser, ja, i virkeligheden. Ja. Som jeg ikke synes, man fanger ordentligt ind, når man kun, i går sådan, kun kigger på det didaktiske projekt. Mm. Så bliver det ofte i forhold til et fag, et alderstrin eller en klasse. Mm. Og jeg synes, jeg kan jagtage, at når man så prøver at udfordre fagdidaktikere og siger, men hvad med at kigge på noget omkring almen didaktik? Så synes jeg, der er en tendens til, når man siger almen didaktik, så vil man hellere tale fagdidaktik. Altså man kommer til at tale, ja, om, hvad mit fag kræver at gøre, ja, og giver, ja, for eksempel dansk faget. Ja. Men hvor almen didaktik er jo også et forsøg på at kigge ud over fagets forforståelse. Precis. Men jeg synes også, at du siger jo i den her metalog noget om digitaliseringsbegrebet. Og du siger noget om, at det har altid været sådan, at man troede ligesom, at teknologien løste problemet, eller man købte en teknologi, og så var det den, der forandrede verden. Og det finder vi ud af, at det gør den ikke. Men der er mere, der skal til. Der er en hel masse kultur og baggrund for det. Og jeg kan ikke lade være med at tænke på, at vores skoler hele tiden er udsat for, at man køber en teknologi, man indfører en pædagogik. Det kan være alt muligt, altså inden for mit område kunne det være noget med skriftlighed, noget med måde at bruge teknologier på. Vi kender alt det der med collaborative learning, der flyver ind i skolen osv. Man tror hele tiden, man kan flytte ligesom isolerede dele ind og ændre. Men det vi får øje på i de her to projekter, og det synes jeg er rigtig, rigtig spændende, det er jo sådan noget som tidsopfattelser. Jamen det påvirker familiens måde at være familie på, og deres måde at have tid på sammen. Det påvirker skolens måde, fordi det er den type forandringer, der ligesom sættes i værk, ikke? Er det så ikke også interessant i forhold til det, du siger om tid, at der er forskellige tidsopfattelser på spil? Ungerne kan have nogen et sted, skolen kan have, læreren kan have nogen, ja, lærer kan have forskellige tidsopfattelser, ja, ja, og forældrene kan have nogen tredje tidsopfattelser. Ja. Og det, jeg synes, vi ikke ved noget om, nok om, det er, at vi ved jo ikke nok om, hvordan læring ændrer sig, når tidsopfattelser ændrer sig. Og det synes jeg er rigtig interessant, det her i forhold til skolen, fordi der er et rum, og så er der analog tid og cirkulær tid, og så er der jo indimellem digital tid. Men vi ved ikke nok om, hvad det betyder for læring. Og det synes jeg, der har du jo det samme eksempel hjemme på for familierne. Ikke? Så der er nogle ting, som peger på kultur,
Man kunne sige sådan firkantet, lærer man i et krydsfelt af tidsopfattelser, eller lærer man bedst i en af tidsopfattelserne frem for en anden, afhængig af hvem man er, hvor stor eller lille man men er. Men der synes jeg, det kalder virkelig på et forskningsprojekt. Det, det er rigtigt, fordi det er ikke belyst. Nej, vi ved ikke nok om elevernes læring med de nye teknologier. Nej. Jeg tænker lidt, altså mange af teknologierne er jo udviklet, designet, som hver mands eje, eller til hver mands eje, men jo ikke designet til en pædagogisk praksis. Nej. Og det betyder, som jeg i hvert fald forstår det, at, at det er jo ikke sikkert, at de teknologier, der er indkøbt, er de mest velegnede i forhold til det, vi skal. Jeg har et eksempel, hvor nogen arbejder med, med filmproduktion på mellemtrinet, og hvor det er jo meget interessant, at iPad'en er rigtig god til meget. Den er også god til at lukke op for andre typer læreprocesser, samarbejde mellem eleverne. Men man kan også iagttage, at, at måske kan iPad'en bedst noget i forhold til sådan nogle introducerende ting, pendeprøver. Okay. Den er måske ikke så god, når du skal arbejde sofistikeret med produktet, tekstlydbilledet. Så mangler den noget, så er der noget, den ikke kan. For eksempel er lyden ikke så god at regulere på. Altså, men der er det jo tit sådan, at skoler indkøber iPad, og så er det det, de har. Det er det, de har. Så har de ikke det andet, så kan de ikke gå over i, fordi så udvikler jeg vores... Altså, så mange ressourcer er der ikke i skolen, til at man bare kan vælge, vel? Så jeg synes også, det der med, så flyder iPad ind over alt, eller smartboard, eller præcis. Computer. Altså, vi foretager sådan nogle massive valg, som giver retning til den læring, der kan foregå, ikke? Som sådan set er vel udtryk for en meget snæver teknologiopfattelse. At man mere mener, eller har en formodning om, at én teknologi kan løse alle de pædagogiske og didaktiske problemer. Men hvis man lige går tilbage til dine familier, så fordi der, hvem bestemmer det? Hvem bestemmer, hvilke teknologier, der skal være i sådan nogle familier? Altså, jeg tror ikke kun det er forældrene, som man umiddelbart vil sige. Ikke i dag. Altså, nogle af ungerne er jo frontløbere, og er dem, der sætter dagsordenen for, hvad der skal købes ind. Det kan man iagttage. Og derfor er der jo mange forhandlinger, i hvert fald de familier, jeg har mødt, der forhandles ofte om, hvad vi skal have, og hvorfor skal vi have det, vi nu har. Ja. Det gør, der er mange forhandlinger. Det vil sige, at mediebrugen bliver også til et spørgsmål om kommunikation i familierne. Ja, ja, ja. Altså, hvor man indtager forskellige positioner og roller, og så udvikler man nogle gange noget i fællesskab. Men det måske så man kunne sige lige her, at der kunne det være interessant, hvis skolen kunne lære noget af familien. Ja, måske. Fordi hvis man nu kunne få den der mere sådan eksplicite forhandling ind i skolen, altså så også imellem elever og lærer, hvad er det, der er godt, hvis jeg skal skrive den her projektopgave, hvis jeg skal lave det her multimedieprodukt, hvad vil så hjælpe mig til at få det lavet, hvordan kan jeg bedst arbejde med de ting her? Så man bliver lidt mere undersøgende på, hvad er det, vi skal nå frem til, hvordan når vi nemmest frem til det her? Men du kan se, jeg synes jo, problemet er, det kunne jeg også godt tænke mig at lige tale med dig om, fordi altså, teknologiforståelsen, altså vi er undersøgende på konteksten. Men hvordan vil du så forholde dig til det der bring your own device-princippet, som jo ruller ud nogle steder nu, hvor man så siger, at nu skal vi kunne arbejde med teknologier i en skole, i en kommune, med det, som børnene har med i lommerne. Og så kan jeg også iagttage, at nogle steder har de det samme med i lommerne. Det har de for eksempel i velstandsområder, der har alle sammen en iPhone 4 eller mere i lommen. Ikke? Ja. Men vi skal ikke ret langt uden for de der velstående områder og miljøer, før børn ikke har det selv samme i lommerne. Ja. Så der er spørgsmålet, hvis vi nu siger, at man skal tage det op af lommerne, man har, så laver vi jo sådan set en sortering i skolen. Og hvad skal vi så gøre ved de unge, der ikke har noget, der virker? Skal de så gå over i klassekassen og tage noget? Tage det der. Ja, ja. Hvad tænker du om det? Altså, jeg tænker lige umiddelbart to ting. Jeg synes jo ikke, vi har sådan et der er ikke nogen, der tager et nationalt ansvar på det her område. Man tager et kommunalt ansvar, og derfor spiller man også konkurrerende ud imod hinanden. Og derfor ender vi i sådan nogle situationer, hvor vi selekterer meget gennem de her teknologier. Præcis, ikke? Præcis. Omvendt så vil jeg sige, bring your own devices. Jeg har jo set situationer i skolen, hvor netop det der bring your own devices, det gør jo, at der er totalt flow i læreprocesserne, fordi de kender deres teknologier. De bringer dem ind og bruger det, de har brug for. Og det vil sige, at jeg synes, at nogle gange så er det der, det rykker rigtig meget, fordi de er fortrolige med det. Ikke? Og altså på den måde vil jeg sige, jeg synes også, det er et interessant fænomen, fordi du får flere teknologier ind i skolen, når du gør det der. Ikke? Men det kræver også, at du skal ændre din læringsform, så fordi så skal du lade dem lære og lære af hinanden. Ja. Men, fordi der er nogen, der kan, og hvis ikke du gør det, så er dem, der i forvejen er gode og har de rigtige ting i lommerne, men det er jo de bliver bedre, ikke? Det er jo skolens udfordring. Eleven skal lære hinanden, og læreren skal lære hinanden. Præcis. Og det er jo der, vi står nu og skal prøve at se, om vi kunne lave nogle mere kollektive processer, så man bliver mere fælles om det her arbejde. Ikke? Ja. Jeg synes, den her metodolog, vi arbejder med, har også klargjort for mig, vi skriver det også et lille sted, tror jeg, betydningen af at være meget mere
have en meget større overlægger i forhold til at kigge på teknologi og teknologiforståelse, hvor vi på den ene side siger noget med, at teknologier er meget usynlige for nogen, men samtidig er de meget synlige i et andet rum for nogle andre. Ja. Kan du ikke prøve at sætte lidt ord på det? Jo, altså jeg tænker, at når de er usynlige, så er det fordi, de er integreret i hverdagen. Det er en del af ens måde at være på, og det er en del af skolen, og man tager bare den lommeregner, man tænder bare for det der interaktive whiteboard. Man tænker ikke over det, det bliver ligesom integreret i de måder, man lærer på. Så er det jo synligt, og så stiller man ikke spørgsmål ved det. Men der, hvor det er rigtig synligt, det er jo, når man kan sige, hvorfor er den her tavle der og ikke en anden? Mm. Mm. Altså jeg var ude på en skole den anden dag, hvor de på i 9. klasses time havde besluttet, nu ville de altså have en kridttavle hængt op ved siden af det interaktive whiteboard, fordi nu var de færdige med at bruge programmerne på interaktive whiteboard. Nu var de kommet igennem den proces, det gav ikke længere mening. Nu brugte de det som lærer, og så har de brug for at skrive noget ved siden af. Mm. Altså de udviklede deres egen måde at være lærer på, fordi det var det, der gav mening. Ikke? Sådan noget, der kan man sige, der bliver teknologien pludselig meget synlig, fordi der er nogen, der har bestemt, hvad der skal være og ikke skal være. Men tror du ikke, man kan kun håndtere det spændingsfelt mellem usynlighed og synlighed, hvis man på en eller anden måde arbejder meget mere fokuseret med teknologiforståelse? Mm. Jo. Altså at man bliver klog og bliver klar på det, eller hvordan? Fordi det er jo, altså læreren i praksis har jo store problemer med, på den ene side så kan vi se det meget usynligt, ungerne har, alle gør og kan, så kommer vi ind og laver noget afgrænset læring fra klokken det til det, rummet er lukket, døren er lukket, så pludselig popper der nogle teknologi op, der er meget synlige, som måske ikke spiller sammen med det usynlige. Altså jeg synes jo læreren er overladt til sig selv på nogle områder, hvor læreren har rigtig vanskeligt ved at også finde ud af, hvor skal jeg gå hen og få den. Det er rigtig råd. Fuldstændig enig. Det er rigtig råd. Ja. Og jeg tænker, det handler selvfølgelig om at blive bevidst om det, og kunne håndtere det, og kunne stille spørgsmål til det osv., men det handler i høj grad også om, at man er fælles om det. Ikke? At det er et samarbejde, og det er både skoleledelsen og læreren, der sammen kan få lov til at hjælpe hinanden med det. Ikke? Altså ellers så tror jeg simpelthen ikke på det. Det er så lykkeligt. Jamen ellers så bliver det bare ved med at være som nu, så kommer der en ny teknologi, så køber man den. Det er det. Så kommer der en ny teknologi, så køber man den, men vi følger ikke sporene af læring. Ja. Så det vil sige, altså det jeg i hvert fald har lært af denne her, vi har arbejdet sammen med. Vores lille metalog, der ligger her, ikke? Det er i hvert fald betydningen af den der overlægger, og det er betydningen af at kigge meget mere differentieret på teknologier, og at se på teknologier i en kontekst, altså om det er den praksis eller den praksis, og så prøve at have sådan nogle pejlemærker eller nogle nøgleord. Hvad er det, det især gør noget ved? Er det tidsopfattelse? Ja, det er det. Der er noget med tid. Men det er jo også det, vi slutter vores metalog af med, ikke? Med at sige, at altså, kan forældre og lærere ligesom forstå teknologiers kulturforandrende kraft, så det er os, der er med til at bestemme over det. Så det ikke er teknologien, der løber med os, og det er jo en gammel diskussion, men det er jo nødvendigt at sige det stadigvæk, ikke? At vi skal finde ud af, om det er de rigtige ting, der hjælper os i de rum, vi er i med de elever. Ikke? Er det bare en intention, vi har, eller tror du i dag, det kan lykkes at lukke op for den tænkning? Jeg tror godt, det kan lykkes at lukke op for den. Det kan jeg godt. Ja, ja. Ellers så sad vi jo ikke her, så købte vi bare nogle robotter, og så kørte det derude.